røverskole. Nå, her står jeg så uden for den super topmoderne bank. Som I nok ved, har jeg masser af erfaring med banker. Så derfor vil jeg nu dele lidt ud af min ekspertise på det her felt. Nu vil jeg så gå ind i banken og vise jer seere, hvordan man røver en bank. Okay. Hit med gøserne, tøs! Nej, men altså, jeg skal bruge nogle penge. Du skal nok få pengene, du skal nok så få læg pengene. dem her i min mappe, læg dem her i min mappe. Ja, værsgo, Skynd Du må ikke skyde. Jeg skal have flere. Du har fået dem alle sammen. Nå, nu har jeg så vist jer, hvordan man gør det. Keep med igen næste gang i Egons Røverskole. Vi ses. Hej.